Velkommen til Trylleri med Oscar. I dag skal jeg vise, hvordan man tryller. Og du må godt blande nu. Bland nu. Så har jeg lige fået blandet kortene. Og så gør jeg lidt sådan der. Og så skal jeg huske på det her nu. Det her. Og så jeg lægger det her øverste kort dernede. Og så... Nu har jeg gjort det, og så, jeg ved godt, det ikke er jeres det her, men det er bare mit hjælpekort. Og så gør jeg bare sådan der. Og så lægger jeg den derovre, og så lægger jeg den her. Den lægger jeg bare så lige mere med, tror jeg. Så lægger jeg den der, så lægger jeg den herovre. Så siger jeg højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Så den her, fordi der var hjælpekortet ikke i. Tre hjerter.